En menstruationscyklus bliver regnet fra første blødningsdag. Cyklusen varer ca. 28 dage. Efter de 28 dage starter den nye menstruationscyklus så, og sådan bliver det ved. Undtagelsen er graviditet. Cyklusen starter med, at der frigøres hormoner fra hjernen, og disse signalstoffer får hjernen til at øge produktionen af FSH-hormonet. FSH-hormonet er en forkortelse af follikelstimulerende hormon. Folliklen er omkring ægcellen. FSH-hormonet sender signaler om at danne østrogen, som er med til at modne ægcellen. Men østrogen hæmmer dannelsen af FSH, og østrogen det findes derfor i p-piller. Ja. FSH sender også signaler om at danne progesteron. Men der er meget progesteronproduktion, vil kvinder ikke få menstruation. Derfor findes hormonet progesteron også i p-piller. Grunden til, at der kommer en ægløsning er, når hormonet LH stiger rigtig meget. LH-hormonet falder, når progesteronproduktionen stiger. LH og FSH er med til at hjælpe kvinden med at blive gravid, men progesteron østrogen hæmmer det. Så derfor findes det i p-piller. Ja. Og så har vi billedet, vi lige kan tjekke. Hvor vi kan vise, at når LH-hormonet det begynder at falde, så begynder progesteronen at stige. Og så når det begynder at falde,